til klokken. Det er også nogle lange fester. Hvis jeg får sættene håndteret mandag til onsdag, så kan jeg få de andre ting. Ellers få det op i dovenskab, ikke? Så er det okay. Er du bange her? Hvad? Er du bange? Ja, lidt. Ja, det er også. Jeg bruger der masser af parfume. Om jeg gør? Ja. Det har jeg ikke lige tænkt over. Nej, men det gør jeg. Parfume, når jeg har haft Brixen, så er det bedst, at jeg har så meget parfume på. Okay. Fordi at det kommer til at lugte af med parfume. Fordi at det smitter. Jeg kommer til at prøve at røre det og få smage på. Og så irriterer det mig. Gider der jeg gider at springe parfume over. Ja. Selvfølgelig. Men jeg er ikke sikker på, at du har gjort det for min skyld. Vil du gerne lægge og pænt måske til mig ellers? Jo, det ved jeg ikke. Jeg har vel bare altid parfume på, tror jeg. Har du? Ja. Du springer over måske til mig. Okay. Fordi at jeg vil gerne i virkeligheden så det er lidt mere altså, jeg kan neutralt sensibel Ja. når jeg arbejder, fordi at jeg har meget ringen sensor. Det skal jeg ikke have noget at styre. Så Skal jeg vaske det af? nej, det skal det ikke. Det skal det er fint. Okay. Nej, jeg siger, jeg håber det er okay, jeg siger præcis, Ja. hvordan jeg har det. Ja, selvfølgelig. Men det ved ikke, det er jo ikke særlig hyggeligt, at jeg er en, der ikke særlig svært. Men du fik et papir sidste gang, der står med små bilbogstaver. Ingen parfume og sådan noget. Nå, okay, jamen... Jeg tror. Skal jeg... Nej. Nå, okay. Nej, skal du. Men jeg siger det bare til dig. Og det er altid pissebesværligt, når man siger sådan noget. Men normalt, ligesom hvis folk er dårlige under, så man kan ikke sige det. Vel? Nå, men det er ikke lige det første, man tænker på, at man ikke må have parfume på. Nej, det er klart. Men altså, du må også gerne det. Nå, men på en måde, så er jeg kantet op ubehageligt bekendtskab. Og, Er du? Ja. Nå, hvorfor? Du kan se, jeg er allerede i gang med at rive her. Ja, det er selvfølgelig nok. Ja, så må man ikke have parfume på. Nå. Hvad er der sket siden sidst? Hvad tænker du på? Hvad har du lyst til? Jamen, på samme måde, synes jeg. Som jeg tror, jeg har beskrevet lidt med, at jeg bare har en evig vinterdepression på en eller anden måde. Altså, at jeg sådan... Jamen, det var det, jeg prøvede at forklare det sidst med, at jeg synes, at jeg ikke rigtig... Altså, at jeg spilder mit liv, men at jeg heller ikke rigtig kan finde ud af, hvordan at det skal blive bedre igen, fordi jeg bare føler mig deprimeret og sidder derhjemme og ser dårlige tv-serier og sådan noget. Jeg er enig med dig. Hvad? Jeg er helt enig med dig. Ja. Når jeg ser på dig, så er du skarp. Jeg synes, du er... Det sagde jeg også til dig selv. Jeg synes, du er super dejlig, super begavet, og jeg ser totalt meget. Jeg tror ikke, jeg er super begavet. Nej, det mener jeg, du er jo det er også sjovt, men det er bare det. Men når jeg ser på dig, så har du en masse super fine egenskaber. Fordi der er forskellige lag af mennesket. Og der er kroppen det fysiske, ikke? Og så er der begge, så er der sindet, det mentale. Begge, så er der så sindet. Og de fleste mennesker, de ser måske fint på kroppen. Så er der nogen, der ser lidt længere, de ser ind i sig selv. Altså. Men så er der sådan nogen som mig, som er trænet med at kigge i forskellige dele. Altså. Jeg kigger ind der, og så ser jeg noget, som er helt vildt med. Så jeg synes virkelig godt om dig. Men så også du er fysisk meget, meget dejlig. Jeg synes egentlig også, at du psykisk er begavet. Jeg synes, du har nogle super fine egenskaber. Men det er som, at hvis det var en komfur, ikke? Det her, det var sådan kogepladerne. Så har du den her sind, der står på 2. Og det fysiske kroppen, der står på næsten på 0. Nu er næsten død, hvor sjælen der står på -1. Det kan man ikke. Men altså det, der er næsten ikke energi på dig. Altså det eneste, der er energi, det er sindet, der står lidt ulmer lidt en smule. Så kroppen er død, seksualiteten er død,
sjælen og døden. Jeg ved ikke, hvad det er. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår ikke helt, hvad der er forskel på sjælen og sindet. Så tager vi sådan her. Så har vi vores hjerne. Brain mind. Det er sind. Nu er vi den her. Så har vi så vores krop. Vores body mind. Altså alle dele af os repræsenterer helheden. Så derfor har vi i hjernen, har vi det, vi kalder ego. Som er vores hjernes repræsentation af os. Så har vi i kroppen, der har vi det, vi kalder id, der kroppens repræsentation af os. Så har vi så vores helhed, når det hele smelter sammen. Det sker, når vi har en kompleks forståelse af verden, der svinger godt sammen med vores body mind og tillader os at udveksle ting her. Fra brain mind til body mind. Så kommer sjælen frem. Som er vores helhed. Og sjælen bærer vores bevidsthed i virkeligheden. Så min sjæl er død? Nej, død. Den er bare... Ligesom en komfur. Man kan jo ikke sige, at pladen er død, bare fordi der ikke er strøm på de oppe. Du sagde -1? Ja, det var den af dybfrosen. Okay. Hvad skal det betyde? Det skal være varmeplade, så skal der være knald på, og det er som om, at der er ikke energi på. Du har drevet for energi, du har slukket fuldstændig ned. Ja, men det er rigtigt. Så jeg får sådan en kold gys fornemmelse. Okay. Men samtidig så ser jeg også, hvor smukt det komfur det er, hvis jeg skal bruge det komfurbillede. Ikke hvor fint og dejligt det er, ved alt det kan. Så jeg er meget betaget af dig. Jeg er meget betaget af dine potentialer, dine begavelser. Og det er smertefuldt at kigge med over skulderen og se. Så vi siger, hvor langt ned du har skruet for det hele. Men hvordan får man så skruet op igen, hvis man nu skal bruge komfortbilledet? Ja, det gør man ved at forstå, at i virkeligheden så kommer sjælen med ønsker, og det vi ønsker os mest af, det er kærlighed. Den her kærlighed, den handler om, at vi har nogle begavelser, nogle gaver, og de her gaver skal vi give til verden. Så der er et jeg, så er det du, og så skal vi så have os selv i brug, så vi giver det, vi har at byde på til andre. Og så kan man sige, at her, så er det sådan for det sidste, du ved måske ikke. Alle de relationer, vi har, må vi sørge for at give så meget af alle de konti, vi har, hvis det er os, der står her. Så skal vi lade en pude på her, og lidt hårdt. Alle de konti, vi har, for alle de relationer, vi har. Der er for hver relation er der en konto. Hvis du for eksempel har en bror, hvis han er sådan en snylteklæder, så er kontoen tom. Så hans konto hos dig er tom. Mens det kan godt være, at den dag du brækker benet, så vil han opvære på hospitalet totalt meget, fordi at din konto hos ham er fuld. Så vi har konti hos andre mennesker, og de har konti hos os. Så man skal tage det rigtigt. Så har vi en masse konti. Folk har en masse konti hos os, og vi har en masse konti hos dem. Og nogle mennesker, de har fuld konti hos alle mennesker. Og hvad har jeg? Ja, du har tomme konti. Okay. Fordi fuld konti får man, når man giver. Den har byde på. Og så bliver man værdifuld. Så skal man værdi. Og jeg har ikke noget at byde på? Jo, du har en masse at byde på. Du byder ikke på det. Okay. Du har totalt meget at byde på. Når jeg ser på det, synes jeg, at du er super skøn. Super dejlig. Virkelig, virkelig, virkelig dejlig. Virkelig sød og
intim med dig, du bliver intim med mig, og nær psykisk. Og vi får de 2 linjer op, så fanger vi de der følelser i knivsangsmanøvrer, og tvinger dig til at integrere dem. Okay. Og så bliver du helt efter teorien. Ja. Så altså, hvis vi er intime, så tror du, at jeg kan lære at slappe af, sådan at jeg også kan være det, når jeg er sammen med andre mænd? Ja. Okay. For andre mennesker det hele tiden. Ja. Jeg slapper af meget godt over. Det havde noget med at give slip. Giv slip, okay. Ja, du skal give slip på alle de spændinger. Altså en hæmninger, eller hvad? Ja. Ja, alle de nejer, du holder på, fordi at du ikke vil være dig selv, og ikke vil åbne op for sex, og for kærlighed, for din hjerne, og følelser, og din krop. Det tror jeg godt, jeg forstår. Skal man lidt af det? Nej, det ved jeg ikke helt. Så skoene af, og så læg dig op. Okay? Jamen, jeg skal først lige, kan du ikke prøve at forklare mig, hvordan intim? Jo, der er 2 slags intimitet. Ja. Der er fysisk nærhed. Der er fysisk nærhed. Og så er der seksualitet. Det er ikke sex, vi laver. Nej. Det er fysisk nærhed uden sex. Hvordan det? Sex er i min verden, når man cirkulerer energi. En mand og en kvinde kan sex ved, at de cirkulerer energi. Så energien går rundt, der er seksuel energi. Går rundt, det er fordi, at vi alle sammen er dobbeltkønnet væsener. Så vi har en indre modsat kønnet. Vi har en indre kvinde og en indre mand. Det er så har været sådan en kredsløb med os selv. Fordi vi er polære væsener, vi er seksuelle væsener. Og så kan vi sætte vores kredsløb sammen, så kan vi have sex med hinanden. Ja. Men det handler ikke om at cirkulere energi, det handler ikke om at cirkulere seksuel energi. Du må gerne have din egen seksualitet, men du må gerne have din egen kredsløb. Okay. Men hvordan så? Altså, nærhed, hvad betyder det? Skræmmer det sådan noget? Ja, det er meget grænseoverskridende på en eller anden måde. Ja, det er sgu. Det synes jeg da, det er. Det er frygteligt. Må man ikke godt sige det? Jo, du må sige, du kan ikke være forkert hos mig. Du Okay. er altid som du er. Jeg er også ked af, at ikke gør du forkert med parfumen. Ja, det var en hård start. Det var en meget hård start, ikke også? Så var det, der taget parfume på min spil. Er det også? Måske. Prøv at sige jo. Jo. Og så meget så mere, hvis det er rigtigt, så er det meget så mere svært, at jeg ikke kan lide det. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke kan lide det. Det er fordi, jeg kan virkelig, så jeg kan en neutral oplevelse. Jeg kan lugte dig, som du lugter, uden parfume. Okay. Jeg er dyr. Du er dyr. Jeg er 3, ikke sandt? Jeg har et drift til, så er en hjernecelle i, og så er en sjæl. Ligesom dig. Så er der også lige 3 her. Og hvor er dyret henne? Livet. Nå, okay. Det er dyr. Og det er dig? Ja, der er mig. Det er min krop, det er også mig. Okay. Min sind er også mig. Min sjæl er også mig. Ja. Det her, det er mest mig. Det er ikke sig selv, det er det hele. Det er også mig. Ego. Og det er driftsid, det er også mig. Det seksuelle væsen, det er også mig. Okay. Men vil du så ikke lige forklare, hvad der skal ske? Jo, så skal det der, og så skal jeg rømme dig. Så skal vi snakke sammen. Okay. Men hvis du ikke har noget tøj i, Hvad siger du? men du behøver ikke noget tøj i, så du behøver ikke være så bange. Okay. Hvis du havde været mindre bange, så kunne du tage noget tøj i, men det gider jeg ikke. Fordi jeg skræmmer lige, der kan jeg sige. Ja, jeg skal lige vende mig til tanken, tror jeg. Men du tror altså, at jeg så kan sådan, altså, få det bedre på længere sigt med mænd, hvis at jeg ligesom lærer at slappe af? Eller give slip, eller hvad er det, du siger? Det er også ikke kun om mænd. Det er altså først og fremmest om dig selv i virkeligheden. Men det er jo det, der er mit problem, synes jeg. Men? Ja, blandt andet, ikke? Ja. Hvis du kan være intim med mænd, så kan du også have sex med dem. God sex. Hvis du ikke kan være intim med dem, så kan du ikke have god sex med dem. Men hvordan lærer jeg at At være intim, så gør du. nej, og jeg... altså også, og... altså... At jeg ikke bare, som du sagde sidst, måske er sådan behagssyg. Det er du. Jamen, hvordan lærer jeg ikke at være det? Det er det, jeg gerne vil. Ikke der på eksempel. Så snart jeg ved det op. Det lå snart om det. Men jeg ved ikke rigtig, om jeg prøver mig om det. Nej, selvfølgelig prøver det ikke om det. Prisen er brændens kontroltab.
Ja, nemlig. Der er ikke noget dejligt ved prisen. Men så kan jeg jo forstå, hvorfor jeg skal gøre det. Men du vil gøre det, fordi at du gerne vil mærke alle de følelser, du holder på. Men lad os lige starte et andet sted. Ja. Jeg synes, du er dejlig. Du er sød. Du er skøn. Jeg vil gerne hjælpe dig. Jeg vil ikke andet end hjælpe dig. Nej. Jeg vil ikke bolde dig. Jeg vil ikke være kæreste med dig. Jeg vil ikke mishandle dig. Jeg vil ikke føre dig dybt. Jeg vil ikke andet end hjælpe dig. Tror du det? Ja, det tror jeg godt på. Og jeg har mine måder at hjælpe dig på. Ja. Og i virkeligheden så kan vi snakke om noget om det. Der sker aldrig noget, vi snakker. Jeg troede også, at en del af det var, at man skulle sådan, altså, sådan en samtale. Ja, det er også rigtigt, men så det ligger som koncept, at det er mig, der bestemmer, hvad vi snakker om, hvornår vi snakker. Okay. Som det er lige nu, så er det dig, der bestemmer, hvad vi snakker små hele tiden. For undgå at komme i gang, lige du tanker. Ja, det er nok rigtigt nok. Jeg skal nok passe godt på dig. Jeg skal nok være sød ved dig. Jeg lover, at jeg passer godt på dig. Jeg lover, at jeg er god ved dig. Det er helt utroligt. Kan du se det? Er du ikke vant til det, eller hvad? Ja. Det må også godt være. Jeg kan ikke finde ud af, om det sådan er forkert. Kan du det? Der er ikke noget forkert ved at bange. Nej, men er det sådan er forkert, at hvis du skal røre ved mig? Det skulle være forkert ved at røre ved dig. Det ved jeg ikke. Det er seksuelt, det der. Ja. Ja. Men det er det, du gerne vil. Hvorfor tror du det? Nej, ikke at have sex med mig, men at du vil gerne have lyst, du vil gerne Ja, det er rigtigt. lære at være seksuelt væsen. Det er rigtigt nok. Så det værste, der kan ske, det er, at du opnår det, du gerne vil. Altså, at jeg får lyst til sex? Ja, at du bliver seksuelt åben. Nu kan du opdage noget meget sjovt om dig selv. Du kan opdage, at det værste, der kunne ske, det var det bedste, der kunne ske. Det er jo selvmodsigende, ikke også? Sådan er det jo totalt selvmodsigende. Ja. Jeg skal mig. Ja. Den bog. Den hedder Sandhed og Sol. Det er en meget tyk bog, og en meget svær bog. Men den handler om filosofi. Den prøver jeg at læse. Gud, hvor den tror, den er svær. Den prøver du at læse, eller? Okay. Ja, den ser meget tung ud. Ja. Det er ikke en filosofibog. Er værste skuffe. Ja. Hvorfor læser du den så? Det læser fordi jeg udvikler en skæbne metode. Så jeg er nødt til at være meget klog på filosofi. Jeg har også været inde og kigge på den der side, du sagde. Det er meget svære ting, du skriver. Hvad? Ja, det er. Ja. Det er fordi, jeg er meget klog. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Men så klog jeg at måle sig i, hvor dyre jeg kan. Men hvor god jeg er til at hjælpe. Ja. Og lige nu så forstår jeg godt, at jeg ikke har din tillid. Hvorfor? Jeg er en fremmed mand. Ja. Og det ser ikke ud som, du har gode erfaringer med mænd. Nej, det er nok det, der er problemet. Det kommer til at minde om 1000 mænd, som har været slemme ved dig. Det er rigtigt nok, tror jeg. Men måske skulle jeg starte med at sige undskyld, fordi jeg er mænd. Undskyld, fordi at vi mænd er så slemme. Pigerne. Det er meget ked af. Ved du godt, at i den proces, vi har med at skal vinde din tillid, sker der utrolig meget med dig. Jamen, ja. Alene det, du sidder der så bange med på at vinde din tillid, er en kæmpe stor vigtig proces i terapien. Der er terapien begyndt. Ja. Utrolig meget. Hvor gammel er du sådan psykologisk, hvis du kigger ind i dig selv? Hvor gammel er du så lige nu, som du sidder der? Ikke særlig gammel. Nej, hvor gammel er du? Det ved jeg ikke, måske 15. Ja, måske. Tror du? Jeg tror, du er yngre. Yngre? Ja, yngre. Jeg tror, du er 9 eller sådan noget. Jeg tror, du er en del pige. Tror du det? Nej. Det kan også være, at du er 15, det er også smukt jo. Ja. Så fordi du er lille,
Jeg er stor, jeg er 44, ikke? Så er der også et helt urimeligt styrkeforhold mellem os. Jeg er meget stærkere end dig. Jeg er smartere end dig. Jeg kan manipulere med dig, jeg kan misbruge dig, jeg kan nogle ting. Derfor er det et spørgsmål til. Ja. Det kan jeg godt se. Men det var også derfor, at hvis du nu sagde til mig, hvad du gør, så kan jeg bedre lide det. Som jeg gør, kan jeg bare ved at snakke med om, hvad du mærker. Jeg gør ikke lige andet. Så siger hvor var jeg? Var det på maven og på hjertet? Okay. På maven og på hjertet. Ja. Du undskylder? Sindssygt. Nej. Sindssygt. På maven og på hjertet. Okay. Det vil jeg gøre. Okay? Jamen, det er jo ikke så slemt, kan man sige. Og så skal jeg mærke, hvordan jeg har det nu. Ja, når ligger den. Op med dig. Op med dig. Op med dig. Hvad med alt det der, altså sådan noget, det der vaginal, halløj? Ja, men det, så længe du har bukser på, så tror jeg ikke, det er sådan noget. Nej. Det skal man ikke. Men altså, er det noget, vi ligesom kan komme til, eller hvad? Ja, det må vi komme til. Men vi kan ikke komme til dig, hvis du ikke starter med at lægge dig op. Med tøj på. Ja. Men Og så tror jeg... Vil du gerne starte uden tøj på? Med vaginalhusur? Det er fascinerende på en eller anden måde, men jeg synes også, det er lidt skræmmende. Prøv at høre. Et step ad gangen. Vi skal nok komme der til. Det er det, du gerne vil, ikke også? Det ved jeg ikke rigtigt. Det er det, du taler om hele tiden. Og det er også fint. Ja. Prøv at se, hvor meget du længes efter at få åbne seksualitet. Prøv at se, hvor fokuseret der er på det. Jamen, det er rigtigt. Og det er fint, og jeg vil gerne hjælpe dig med det. Jeg er sådan en slags læge, der hjælper med den slags ting. Okay? Men jeg er nødt til at starte et sted. Du er nødt til at tage skoene af og lægge dig op. Jeg kan ikke fortryde sådan af dig før. Jeg har vundet din tillid. Victor. Jeg kan ikke vinde din tillid, hvis du ikke lægger dig op på pladsen. Vi er tøjet. Ja. Det skal meget liv af dig. Men du tror godt, at vi kan komme til det andet, eller hvad? Vi kommer lidt til. Okay. Og kan du så ikke fortælle, hvad du vil gøre? Til den tid? Hvorfor? Fordi til den tid, vi tager et skridt ad gangen. Nå, okay, jeg skal lære noget om alfabetet. Om alfabetet? Ja, så i gamle dage. Så. Nu er der grækere, de er jo meget smarte. De tegner sådan alfabet. Gammel mand, det hedder alfabet. Så en dag, så ser bukserne lidt anderledes ud. A, B, C. Lidt højere, kan jeg sige. A, B, C, D, E, F, G. H, I, K, L, og så videre. Men det er ikke godt at sige B, før man har sagt A. Nej. Man kan ikke sige C, før man har sagt B, ikke rigtigt i hvert fald. Det er alfabet. På den måde, så først så skal du have skoene af. Så skal du have lidt mere af. Og til sidst, hvad så? Så bliver du nøgen. Og mange gange. Og mange gange. Jeg vil gerne have det modsat. Det forstår jeg ikke helt. Nej, jeg kan bare godt lide at, ligesom at høre forløbet af, hvad der sker. Som du nok ved, fordi jeg er meget når du tager på det tidspunkt, hvor du tager, så kan vi gå videre. Vi kan ikke arbejde med din seksualitet, før vi kan intimitet. Nej. Ja, vi kan ikke blive intime, før du kan tage tøj af. Du kan ikke tage tøj af, før du har tillid til mig. Du kan ikke tillid til mig før, men jeg har siddet nogle timer ved din side, og bare lagt hånden på din mave. Og dit hjerte. I skal da komme. Ja. Men tror du, det kan hjælpe mig med det der vaginal halløj? Hvad er det problem? Jamen, det er fordi, jeg har læst de artikler, det har jeg jo sagt til dig. Ja, det er også fint. Og så tænker jeg bare, fordi at hun jo fortalte, at, at der sad en masse traumer. Ja. Men hvad for traumer sidder i dig? Jeg ved ikke, hvor traumer sidder, hvordan det er med dig. Ja. Det må vi undersøge. Vi skal jo ikke undersøge. Ja, okay. Så nu skal jeg bare lægge mig op på brikken, og så lægger du en hånd på min mave, og så er det det? Ja, okay. Ja. Og så er det også god af.
Er det så bare det? Det er sjovt, ikke? Hvorfor? På den ene side, så ser du vel ikke på tur, du er blevet trusset med. Nej, jeg vil ej. På den anden side er du så skræmt, at du næsten ikke kan. Men det er fordi, jeg bare gerne vil vide, hvad der sker. Der sker noget over den kurse, der du skal. Okay. Ja, det er nok rigtigt nok. Eller det er måske, jeg synes, det er forkert, at det er dig, der skal gøre det. Nu skal jeg så. Det ved jeg ikke. Du kan bare få en anden fortælling, hvis du følger mig til. Ja. Er jeg afslappet? Det kan man ikke sige. Nej. Du er stille som fedt. Det er også godt selv med. Men hvordan skal jeg få det bedre af det her? Så har jeg ikke tid til det. Ja. Jeg kan forklare det, så jeg ikke kender det. Sidst jeg har brugt rigtig meget tid. Jamen, jeg behøver ikke engang teori. Men så er det ikke klart. Og så har jeg oplevet det teoretiske spørgsmål. Ja, jeg kan se. Ja, jeg kan se. Hvor var den mere på? Nej, kan vi ikke vende med det? Ja, sagtens. Ja, sagtens. Det virker en lille smule fjollet. Men du er lidt fjollet. Jamen, det her virker lidt fjollet. Er det dumt? Det er noget forkert. Du er lidt fjollet, synes jeg. Det er sådan, at du kan ikke engang holde hånden, og så snakker du om, at jeg skal bare have kost. Ej, det gør jeg så ikke. Jo, Nej. det kan jeg også. Ikke skrive. Ja. Det er også kost. Ja. Men det var bare fordi, at jeg havde læst det der, så jeg bare gerne vide, hvad det var. Ja, det er også fint. Nej, du vil ikke bare gerne vide det. Du vil gerne virkelig gøre det. Så du kan få lidt seksualitet på plads. Det er også fint. Jeg synes, det er fint. Jeg synes, der er et godt initiativ der. Der er en god retning, der er et godt plejning. Det sætter jeg så pris på. Jeg synes, du er super dejlig. Kæft, hvor er du menneskelig. Og super dejlig. Det må du gerne være. Du må gerne være menneskelig. Du kan ikke lide mennesker. Det er mit job. Og det er sådan helt nyt. Okay. Hvad du bare med? Så er det skal ikke skamme over, eller dårligt over, eller forkert over. Der er ikke rigtig barske ting, man gør sådan noget, så forskelligt. Ja. Hvad er det, du kan gøre? Nå, er det fint nok nu? Er det ikke nok nu? Hvorfor? Du har altid en frihed på, som helst. Der er ikke noget sjovt med det. Så piger ikke underholder, det er det, der er på sig. Hun er tilbage til sin kamp, som jeg har gået igennem, og forstå, hvad det er. Men kan vi ikke lige så godt gøre det, når jeg sidder på stolen? Hvis jeg mente det, nej, det kan du ikke. Så du kan være dum. Du kan også mærke, hvor komfortabelt du er med. Det synes jeg ikke, jeg er. Så Det ved jeg ikke. Jeg vil bare gerne lige prøve det, tror jeg. du er utilfreds med, hvordan det er. Jeg tænker på det, for mig. Det kommer ikke. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Det er fint. Nej,
Nej, nu kan jeg bare ikke så godt lide det mere. Men jeg ved ikke, jeg synes bare det... Altså på en eller anden måde, så virker det måske sådan lidt forkert. Forstår du det? Jeg forstår, hvad du synes, det er forkert. Forstår du, hvad det er? Ja, det kan jeg. Det forstår jeg. At der er noget, der er forkert. Jeg forstår, at der er sket noget før i tiden, som virker lidt forkert. Og at det, vi laver sammen, minder dig om det. Det er det, jeg forstår. At hvad siger du? At det, vi laver sammen, minder dig om det. Ja. Ja. Måske du dele noget, hvad det er. Der er sket, som er lidt forkert. Det er lidt forkert. Altså, jamen det er jo bare fordi, at jeg synes, at mænd udnytter kvinder, og altså, at de er ligeglade med en, når man bare har været hjemme en gang, ikke? Mm. Og så er det det med den der abort, tror jeg. Mm. Som også har gjort, at jeg synes, at det er... Jamen altså, jeg ikke rigtig har fortalt nogen om det, og altså ham fyren der bare var rimelig ligeglad og sådan noget. Tror jeg. Mm. Og så har jeg ikke nogen tillid til mænd. Hvorfor har du ikke det? Men det er fordi, at jeg synes, de er ligeglade med mig, når de har været tænkt med mig. Ja. Men så er det godt, at vi ikke skal sænge sammen. Mhm. Det kan jeg ikke blive ligeglad med dig. Nej. Det er synd på dig, som du bliver misbrugt, du bliver udnyttet. Mm. Men jeg vil jo bare gerne ud af det der mønster. Hvordan kommer jeg det? Det gør du ved sygdomserkendelse. Du skal kende, hvor syg du er. Og hvordan gør det? Det gør du ved at kigge på det sammen med mig. Hvad? Ved at kigge på det sammen med mig. Hvordan? Lige nu kigger du på det. Nå, ja. Du har en ekstrem mistillid. Mm. Og du har en forventning om, at lige om lidt, så er jeg også ligeglad med dig. Ja. Så derfor jeg skal ikke tæt på dig, fordi altså, når jeg er ligeglad med dig, det vil sige, så vil jeg bare misbruge dig og forlade dig. Jeg vil gå tæt på dig, og så vil jeg svigte dig. Ja. Det er din forventning. Ja. Det tror jeg. Ja. Men det vil du måske ikke, fordi at jeg betaler dig jo penge for det. Altså, du er selvfølgelig ikke ligesom alle andre, jeg møder. Jeg kan også sige, at du vil have med penge på det, men jeg skal sige en mærke ting til dig. Det er jeg gerne vil arbejde gratis. Og mange, Vil du gerne arbejde gratis? Ja. Hvorfor det? Fordi at jeg arbejder, fordi jeg kan lide det. Jeg arbejder ikke på pengenes skyld. Jeg får mine penge af en fond. Okay. Og mine indtægter er slet ikke afhængige af, om jeg arbejder med dig eller ej. Okay. Så jeg vil gerne arbejde gratis. Jeg sidder her til om aftenen for at hjælpe dig, fordi jeg synes, det er super dejligt og super interessant at hjælpe folk. Det gør ingen forskel for en person i økonomien, når jeg går kl. 6 eller noget. Okay. Så jeg er en meget mærkelig mand, der er oprigtigt interesseret i at hjælpe andre mennesker. Det er Det sjældent er ting. rart. Ja, det er rart, og det er også vanskeligt for dig. Fordi du kan ikke tro, at jeg er interesseret i dig. Du kan ikke tro, at jeg ikke er ligeglad med dig. Du tror det. Du kan ikke tro, at du betyder noget for mig. Og at det betyder noget for mig. Og det lykkes dig at få succes i dit liv. Nej. Det kan du ikke tro på, det kan du ikke forestille dig. Så tænker jeg, at jeg er her. Og jeg gider lytte til dig, fordi du betaler mig penge. Og jeg er ikke den slags mand. Men en anden slags mand. En slags mand, du måske aldrig har mødt før i dit liv. Hvad er det så? Det er en mand, som gør ting, fordi at det er sjovt og dejligt. Jeg elsker mit job, som det er. Jeg elsker ikke folk. Den grad mistillid ret, det er sådan et totalt handicap fra dig. Så som jeg ser, så er du totalt handicappet. Ja, jeg bliver sådan helt stiv i kroppen.
Men det er måske også fordi, at du... Altså, det er måske sådan lidt mærkeligt at skulle være intim sammen med en læge. Kender du det? Altså, det er jo ikke sådan... Altså, du er ikke en, jeg har mødt i byen. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Er det helt forkert i hvert fald? Det er helt rigtigt, at du ikke er med på det. Nej, det er sjovt. Ja, nej, det er jo jeg er jo også mærkelig som læge. Jeg er jo ikke sådan en pillelæge. En pillelæge? En, der deler piller ud. Nå, nej. Nej. Jo, i den forstand er en pillelæge. Ja, nej. Du mener, du ikke giver medicin ud? Ja. Giver piller. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men det er også måske også det, der er sådan lidt grænseoverskridende. Ja, det er helt med på det her. Og bekymrende. Og hyggeligt. Hyggeligt? Ja. Hvorfor? Fordi jeg sender dig helvede. Hvorfor det? Fordi jeg sender dig ind i de ting, der er sket med dig. Det hele handler om at hele din gamle sorg. Det skal jeg kun gøre ved at sende dig tilbage i helvede. Og hvordan gør du det? Det gør jeg ved, at jeg giver dig kærlighed og støtte. Så du spontant kan vende tilbage til den gang, du ikke fik den kærlighed og støtte. Men altså, hvordan kærlighed og støtte? Opmærksomhed. Du er klar det sidste gang. Ja. Opmærksomhed, respekt og omsorg. Accept og anerkendelse. Opmærksomhed, der støtter af dit sind. Respekt så støtter dine følelser. Omsorg støtter din krop. Anerkendelse støtter dit sjæl. Accept støtter din seksualitet. Dit køn. Sådan hele vejen rundt. Ja. Jeg sender dig helvede. Eller det er min plan. Det er din plan. Ja, og sender dig tilbage i tiden. Ja. Til alle de slemme ting, der sker med dig. Det er min plan. Det vil sige, at jeg skal tænke på nogle af de ting, der er sket, når jeg ligger op på den briks. I virkeligheden skal du ikke, fordi du kan ikke lade være med det. Så er det ikke sådan, at jeg skal sige det højt, at nu er jeg tilbage, der var tid? Nej. Okay. Nej, det sker af sig selv. Vi behøver ikke snakke om det. Så bare det, at du rører ved mig, så tror du, at jeg kan mærke det, eller hvad? Eller det Når kan rører jeg. ved dig, så støtter jeg jo. Jeg støtter dig. Det er en form for støtte, når rører ved dig. Det hjælper dig til at vende tilbage. Ligesom jeg er opmærksom på, det hjælper dig til at vende tilbage. I før du 15 år, eller sådan noget. Jo. Men hvordan vender jeg tilbage? Ja, hvordan var du 15 år før? Men det var bare fordi, at jeg følte mig usikker på situationen. Du følte dig som 15 år. Og du er den store farlige mand, tror jeg. Men det er det også. Ja. Ja. Nå, men var det så A? Nej, fordi det lykkedes mig. Med det hele. Jeg fik kun sat den øverste streg i. Så råbte du løb til mig, ikke? Jeg kom dertil. Så løb det mig. Jamen, hvad skulle det have endt med helst? Det skulle jeg ind hver dag. Men havde det bare blevet det, hvis jeg havde ligget lidt længere? Ja, det var blevet pænt. Hvad så B? Det næste skridt. Hvad er det? Jeg er sikker på, at jeg skal svare på et spørgsmål. Hvorfor? Jeg tror hellere, jeg skal vise dig det. Men, Ja. Fordi hvis vi snakker om det, så går vi jo ikke. Og så bliver jeg bare bange, tror du? Nej. Jeg tror sådan, at du er bange. Nå, men det var i hvert fald fint nok at ligge der. Jeg sagde, vi var her. Ja. Jeg ville ikke stoppe dig, da du rejste. Det var tydeligt, du havde brug for det. Nu var det ikke sjovt længere. Nej. Du kunne gik sådan cirka 7 minutter. Så var du på skole lidt. Bare slå jeg så lang tid? Ja, sådan noget. Okay. Nå, det føles ikke engang så langt. Nej, det gjorde det faktisk. Og det kunne ikke tåle mere. Nej. Fordi så blev du varmet op. Så blev det for hårdt. Ja. Mm. Det er måske fordi, jeg sådan noget med, at jeg er bange for, hvordan jeg føler. Eller hvad? Ikke det? Jo. Når du så kommer ind i de følelser her, hvis du er 7 minutter, så begynder du at føle noget rigtig meget intenst.
Ja, at det blev mere intimt, ikke? Jo, og du følte også, tror jeg, noget af det, der skete i gamle dage, da det var for intimt. Var som du følte dig krænket, eller hvad? Hvorfor nær? Det ved jeg ikke. Gør det? Ja, måske. Men jeg synes egentlig ikke, det er ubehageligt. Du tog godt ikke ved kontrollen. Fra mig igen. Du har ikke ved kontrollen, så tog den tilbage. Ja. Men du sagde jo også sidst, at jeg var et kontrolmenneske. Det skal jeg love for dig. Og du har da fået lov at holde mig på maven. Det er jo da et fremskridt, er det ikke det? Jamen, det måtte jeg også sidst, kan du huske det? Ja. Så det var jo ikke. Så jeg var mere end du gjorde sidst. Nej. Kan du lige gå hos mig? Ja. Det kan jeg da. Jeg synes i hvert fald, det var rart at være sidst. Men den her gang I så sjov. Jo, men det er bare sådan en proces for mig, tror jeg. Jamen, det er det også. Sådan en overvindelse på en eller anden måde. Kender du min bog, der hedder Bevidsthedsmedicin? Kunne du se, der læste den? Jo. Du kan låne på biblioteket. Bevidsthedsmedicin? Ja, det skal du til dig. Okay. Hvad kan jeg lære det? Du kan lære, hvordan jeg arbejder. Hvorfor gør jeg hvilke ting? Det ville være rigtig rart, tror jeg. Ja. Det vil jeg gerne. Fordi på nettet er det lidt for tungt. Underskabet. Bevidsthedsmedicin fortæller dig på jævndansk, hvordan jeg laver. Hvorfor jeg gør det. Okay. Hvad så nu? Så sidder jeg og kigger på dig. Jeg tror, jeg har svært ved at kigge andre mennesker i øjnene. Så også tror jeg. Hvad ser du, når du kigger på mig? Jeg ser meget forskræmmet lille pige. Så helt stiv og ikke træk vejret. Den er stor. Jeg tager meget lille og bange. Meget hvad? Lille og bange samtidig. Ja. Men tror du, der er håb forude? Ja. Tror du? Ja, det tror jeg. Og du har ikke mistet tålmodigheden med mig? Jeg kan aldrig miste mig. Kan jeg? Det ved jeg ikke. Er det ikke det, du prøver? Og få dig til? Men jeg prøver det ikke med tålmodighed. Hvad siger du? Prøver det ikke med tålmodighed? Hvad mener du? Er det ikke det, du prøver? Det ved jeg ikke. Er der nogen, som er kommet, som du ikke kunne gøre noget for, eller hvad? Det er ikke nogen, der ville. Nej. Og det tror du godt, at jeg også kan. Jeg er sikker på, du kan. Spørgsmålet, om du vil. Ja. Men det vil jeg gerne. Det kan ikke noget, du siger det. Du skal jo vise det. Ja, det ved jeg godt. Men jeg har da lige ligget deroppe. Men du stikker ikke sådan. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Men hvad skete der med mig, mens jeg lå der? Du bliver mere og mere bange. Du husker noget slemt, der skete den her gang. Og du husker næsten på det. Du ved ikke, noget der skete. It's almost 2. Det er sådan en komfur med krop og måde tænk på noget. Det var da deprimerende. Det er ikke.
Hvor lang tid tror du, der kan gå, inden at jeg er ham? Halvår, måske. Kan Så lang tid? Man på måde du er, og hvor meget du rykker. Ja, hvis du hopper ned for eksempel gang, så kan det tage rigtig lang tid. Blive misbrugt at søge. Det er meget, meget slemt. Hvad siger du? Det der med at blive misbrugt og smidt ud, det er meget, meget slemt. Det virker lidt forkert, så øvelse. Skriv din seksuelle biografi. Har du lyst til det? Ja. Altså... Hvad du har oplevet med mænd? Ja. Simpelthen. Okay. Hvad er det, sagde jeg? Sådan, fra jeg kan huske, hvor jeg ikke kan vide. Ja. Hvad skylder der? Hvad skylder der? Hvad skylder der? Ja. Jeg er lige ja. Super, tak. Så er det Jeg har godt kommet meget mærkeligt. Altså, tror du, det kunne hjælpe, hvis jeg for eksempel gik i seng med dig? Nej. Det tror jeg ikke vil hjælpe. Hvorfor? Fordi det er den måde, du plejer at løse problemer på. Du plejer jo at bøje, og du kommer ikke meget med. Mm-mm. Det er lige præcis det, du plejer at gøre. Mm. Det er det, som ikke virker for dig. Mm. Så det er ikke det, du skal gøre den her gang. Men hvad skal jeg så gøre? Du skal give dig over til at stole på dig. Jeg må hjælpe dig. Men hvordan hjælpe mig? Fordi jeg Men forstår... ved at give mig kontrollen, så følger jeg dig igennem. Jeg tager dig med hånd som en pige, og så går vi en tur sammen. Og hvor går vi så hen? Går vi helvede sammen. Tilbage til alle de slemme ting, der er sket med dig. Mm. Og går det igennem igen. Yes. Jeg lover, at hvis du giver dig over til mig, stå til dig til mig, så får jeg dig at give. Uden at du Ved at gøre hvad? Ved at tage dig i hånden og gøre alt det nødvendige, for at du genoplever alt det, der er sket med dig. Altså først med tøj på, og så uden tøj på. Okay. Det er fællesmusik. Det sagde jeg også lidt.
arbejde med. Men jeg holder meget arbejde med, selvom du er meget vanskelig. Gør du virkelig det? Det skulle man ikke tro. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan andre er. Nå, men du er meget vanskelig. Du er så skræmt som en lille rådyr, hvis jeg bor, så er det. Og sådan, det er helt fint, så må du gerne være. Så. Hvad så nu? Skal jeg tage det der nu? Eller er det lige noget? Det må du gerne få. Hvad er det? Tak for det, så. Det må jeg få journalen nu. Den får jeg sådan. Okay. Så, Ja. kan du i taxi hjem til Slagelse? Ja, så med. Må jeg køre? Tager du ud? Det er to kopier. Ja, det er kun den ene, der skal. Det er det, skal sige. Kan du tage den og kontakt? Bare kontakt. 3 minutter. Ja, jeg ser på det i morgen. En ny tid? Ja. Ja. Hvornår skal jeg have en ny tid? Du skal komme hos mig til næste uge, ikke også? Du skal også have det? Ja, en gang om ugen. Ja. En gang om ugen, og så... Nej, det er hos mig. Ja, i næste uge. Næste uge. Ja, der ser dig tid. For eksempel der. På mandagen igen, til tiden her. Så skal du til frokost. Ja, kl. 19 her. Nå ja. Nå ja. Du er kl. 15? Ja, kl. 3. Hvad dag? På mandag, for eksempel. Okay. Og efternavn? Pedersen. Hvad er telefonnummer? Ja, 23 27 58 34. Det er skrevet ind. Okay. 28. november kl. 15. Ja, og jeg har det. Ja. Okay. Hej hej.